du er projektmedarbejder, og jeg kan ikke huske, hvad du hedder til efternavn, for i huset hedder bare Claus nummer 2. Ja, det hedder Claus Schack. Ja, så er det dig. Eller Claus Schack. Det er mange Clauses, han har fået. Jeg er projektmedarbejder ved Kirkegårds projekterne. Den er en del af, fordi det skal jo være Kirkegårds tema det næste halvår i foråret her, i forbindelse med, at han ville være fyldt 200 år, hvis han ikke var blevet så gammel. Vi arbejder med en masse forskellige ting, som skal ske. Mange af dem er stadigvæk på tegnebrættet og ikke helt udviklet. Og sagen også, at vi skal prøve at få det til at hænge sammen, så det er sammenhæng og overlap i de her forskellige arrangementer, aktiviteter og udstillinger og hvad der ellers kommer. Jeg skal give en super kort oversigt, hvad vi arbejder med lige nu. Jeg har fået 5 minutter, så det bliver meget kort. Men jeg skal også fortælle, at vi kan følge med senere. Nogle af de planer, vi har, det er appen, den tager til sidst, som er mest spændende. Men også nogle mere traditionelle ting, som for eksempel kommer et foredrag med Joachim Graf, en stor Kierkegaard-forfatter. Det kommer en præstens dag, hvor 6 forskellige præster fortæller om Kierkegaard og deres forhold til ham. Vi planlægger også at lave noget, hvor det bliver Kierkegaard comedy eller stand-up, for ligesom at løse lidt op og prøve på at skabe noget, der bliver til Kierkegaard for begyndere eller Kierkegaard for dummies på forskellige niveauer. Sådan til at alle dem, der ikke ved så meget om Kierkegaard, det vil sige mig højst sandsynligt os alle sammen, kan uden at være flov få en intro og en fodinfo hvad det skal. Generelt er alle de ting, vi prøver på at lave noget på at fylde ned på plan, sådan til at det bliver nutidigt, relevant og en højere forståeligt. Vi arbejder også en del med interaktion. Så vi har flere forskellige planer, nogle kan se, hvad det udvikler sig til, men at der skal være en ugens eller månedens dilemma. Det bliver ugens dilemma højst sandsynligt, vi prøver på at tage forskellige af Kierkegaards problemstillinger eller ting, han har diskuteret, og sætte den om til nutid. Vi arbejder sammen med en Kierkegaards ekspert og skuespiller, det hedder Claus Damgaard, som er meget dygtig, og som skal formidle det her på forskellige planer. Det har han arbejdet med i flere år. Og vi prøver på også at indspille videoer sammen med ham, sådan at vi kan lave de her mini-dilemmaer på YouTube, sådan at det er tilgængeligt alle mulige steder. Vi prøver også på at inddrage noget interaktion, sådan at man måske højst sandsynligt vil kunne stemme eller få indflydelse på de her dilemmaer, komme med sin mening på vokspunkt, i hvert fald interagere. Det er jo heldigt Kierkegaard, at han umiddelbart ikke kommer med nogle klare svar, så alle kan byde ind. Og på den måde lægger han jo op til, at man skal interagere med ham. Mere konkret tiltag i forhold til biblioteket. Så vil vi lave for eksempel nogle ting som noget kaldet filosofi walks. Det er jo et pænt område på tur i. Tanken er, at man skal kunne på et fast tidspunkt en filosofitur og diskutere dilemmaer. Selve dagen, som bliver kulmination af alle de her arrangementer, det er den 6. maj, han har. Det er i hvert fald lørdag i forbindelse. Der holder vi hans fødselsdag her på biblioteket med et stort arrangement, hvor der gerne skulle være kage og flag og pølser. Det har vi snakket om, men det kan jeg sikkert godt lide. Jeg ved ikke, men vi tankte mig, at det skulle være sådan en rigtig fødselsdag, for den er ellers så meget alvorlig Kierkegaard. Inde i selve biblioteket vil vi også prøve på at skabe et varetegn for arrangementerne og temaperioden, og det bliver noget. Vi har overvejet, at den skulle være en hat, en gigantisk Kierkegaards hat. Det er ikke helt afgjort, om det bliver en hat, eller noget, der minder om en hat. Det kommer til at være oppe på torvet heroppe, men det bliver højst sandsynligt spændende, og vi prøver på at få så mange visuelle muligheder ind i det, og elektroniske funktioner, så man kan interagere og måske bruge Facebook på en anden måde, så folk, der ikke normalt bruge Facebook, også kan
få med, at biblioteket faktisk er sat der på en måde. Der kommer også nogle arrangementer i forhold til skolerne, hvor de er ude og prøve på at få dem til at skoleklassen og få give dem noget Kierkegaard at arbejde med, som også gerne skulle være noget multimedia-agtigt, måske små film eller et eller andet. Vi diskuterer ikke længere, helt heller ikke nu. Og på samme måde vil vi også gerne arbejde med byens teater, det er også på vej til at lave noget klasse. Det er altså Kierkegaard for alle plan. Endelig så er det Kierkegaard Facebook. Men jeg tror, jeg vil tage appen først, før vi hopper til det som afslutning. Appen udspringer af den her første augmented reality app, der stod på engelsk, hvor man skal finde en morder i renæssancens Kolding. Indtil videre er det, hvad der skal ske i det nye. Det er også med Jacob Knudsen, som er også med på det. Det kommer til at handle om Kierkegaard på en eller anden måde, og det kommer til at blive et kærligt mysterie, som jeg også sagde. Og i modsætning til den, så kommer det til at foregå inden for huset her. Det vil sige, at de bruger en anden teknologi, men forbrugeren vil være meget det samme, for det er alt sammen noget med, at man kigger ud gennem sin mobiltelefon og ser ting ske på skærmen, som man ikke kan se virkelig ellers. Fordi det bruger en anden teknologi, så har vi også nogle andre muligheder. Her skulle vi gerne opstå nogle form for tredimensionelle figurer, man selv kan tolke på, muligvis. Og det arbejde, vi laver her med at lave den her app, hvor man bliver kommet i en form for skattejagt eller oplevelsestur rundt i huset, vi vil prøve på at lave sådan, at den også kan flyttes. Det skulle ligge i teknologien, at det er let lade sig gøre, sådan at den kan komme til lokalbiblioteket også. Og man kan have den her oplevelse af at gå rundt i Kierkegaardsværket på lokalbiblioteket med Christian Belt og sådan nogle ting. Altså tættere på en del af jer i hvert fald. Og endelig så, som jeg sagde, så meget af det er stadigvæk i stadiet, hvor det ikke er 100% afgjort nøjagtigt, hvad tingene bliver til, men det er på vej. Men I kan følge med på, hvad der sker. Der er en Facebook-side, som hedder Vi Fester for Søren. Kierkegaard i parentes. Og hvis man kan lide den, synes godt om det, eller like, som det hedder på nydansk, så vil man nok kunne følge med i, hvad vi kommer med idéer og fortæller om udviklingen. Så på den måde kan I holde jer opdateret. Det er også meningen, at det bruger skal på at opdateret. Derover er der også en side, der simpelthen hedder Søren Kierkegaard. Meningen med den er, at det er Søren Kierkegaard på Facebook, der sidder og opdaterer sin 200 år gamle Facebook-profil efterhånden og snakker til os og kommenterer dilemmaerne. Ligegyldigt hvad, i forhold til de yngre, så har der været mange tiltaget muligheder, vi går i gang med. Jeg har faktisk glemt den, kommer i tanke, men vi vil også prøve på muligvis at lave en form for rap battle på YouTube, som vi gerne vil have nogen til måske at være med til, hvis det bliver sådan noget. Det kan vi også se, om der er nogen ude ved jer, der kan sende herinde. Men det skulle i hvert fald aldrig altid forsøge på at få Kierkegaard gjort lidt mere elektrisk og lidt mindre støvet. Det var det. Det var ikke så dårligt, vi fester for Søren.